Så troede jeg lige, det var den monitor, jeg har købt til kameraet. Så er det batterierne til den kun. Så nu har jeg 6 batterier. Nej, jeg har 6 batterier og 3 oplader til en monitor, jeg ikke har fået endnu. Jeg er hissig. Goddag. Vi har ikke været i vuggestue i dag, fordi Freja hun havde fået noget fra den fra i går af. Et eller andet nede fra vuggestuen, så hun kunne ikke komme i dag. Så ja, hun blev smittet af nogle af de andre. Så ja, vi har været hjemme. Stille og roligt. Nu er vi lige ved for middagslur. Og jeg har på lavet bloggen, og det er til i dag. Hele. Og nu tager vi over til min kusine og tante og onkel af det. Ja. Så ja, nu tager vi over til nu. En prinsesse pige. Freja, hun er en prinsesse. Hun er en prinsesse pige. Hun er en prinsesse pige. 3, 4, 7, 1. Freja er en prinsesse pige. Hun er en prinsesse pige. Freja er en prinsesse pige. Nu er der gået et par timer, vi har spist, og vi er på vej hjem til min mor igen. Så ja. Hej, jeg sidder lige og ser noget YouTube, og skulle til at lige at gemme den spørge Kasper-video, jeg har lavet. Og så tænkte jeg lige, at slutte vloggen af her for i dag, så jeg lige kan få redigeret den. Jeg ved godt, at jeg ikke har fået filmet så meget, men det er sådan en dag, hvor vi... Altså, det er bare hygget og sådan noget, så jeg har ikke lige... Altså, der har haft tid og lyst til lige at rive kameraet frem og filme. Så ja, det håber I kan bære over med. Og så, ja, så må vi ses i morgen i hvert fald. Jeg skal have fat i et telt. Om det bliver i morgen, jeg får, det skal blive i morgen. For jeg kan ikke få fat i det over morgen. Tror jeg ikke. Jeg skal have fat i et telt i hvert fald. Det skal vi bruge. Så lad os se, om vi skaffer det i morgen i hvert fald. Vi ses, og tak for i dag, og tak fordi I så med på den. Det ved jeg ikke, hvor meget jeg har fået filmet. Det siger jeg hver gang. Men vi ses, I gør. Hej.